Vi kører lidt uden for Aarhus, på bakken ved Skyby. Der ligger der faktisk et rigtig, rigtig interessant sted. Det hedder Agrofood Park. Herinde bagved, der er der mange store og små virksomheder, som alle sammen har noget med fødevarer at gøre. Og i dag, der skal vi ind og møde Lisbeth, som har Innova Consult. Og Lisbeth, hun arbejder med smage og beskrivelse af smage. I virkeligheden meget væsentlig del for, hvorfor vi mennesker har lyst til at spise det, vi godt kan lide, og undgår det, vi ikke kan lide. Jeg skal til at lave et seminar om ost. Smagen af ost. Og så har jeg lavet sådan en smagslandkort, ja, for ligesom at hjælpe folk med, ja, at kunne komme i gang med at sætte ord på, hvad ost lige smager af. Sådan så vi ikke kun taler om, at en ost er stærk eller mild. Fordi ost indeholder jo mange forskellige smagsstoffer, og er noget af det mest spændende at sætte ord på smagen af, fordi at de er så komplekse i deres smagsudtryk, og så forskellige arter i deres smagsudtryk. Og selvom vi mange tror, de ikke er særlig gode til at sætte ord på smag og beskrive smag, så kan vi alle sammen smage forskel på en mild hytteost eller en blåskimmelost, som både har fundet frugt og lidt ammoniak og, ja, og stikker lidt på tungen. Hvordan hænger tingene sammen? Hvordan opstår de forskellige smagsstoffer? Og så er det ellers bare at bruge sanserne. Hvis vi skal lære at smage, så kunne osten være et godt udgangspunkt. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Det er lettere at smage forskel på to forskellige oste, end det er på to forskellige slags kildevand, for eksempel. Ja. Så. Du er smagsekspert. Ja. Og du fortalte mig, inden vi startede kameraet her, at din tunge, den er helt speciel. Ja, jeg smager lidt bedre end gennemsnit. Jeg er det, man kalder supersmager. Men det, som jeg kan, som jeg har brugt lang tid på at blive god til, det er over 20 år, det er, at jeg kan sætte ord på smag. Og så er jeg kemiker af baggrund og har brugt mange år på at finde ud af, hvorfor tingene smager, som de gør. Sådan så jeg kan sige, den her ost, den smager det og det og det og det. Og det her kål, det smager sådan og sådan og sådan, når det er råt. Når vi koger det, så sker der det og det med smagen. Og det sker fordi, at de og de smagsstoffer, de omdannes til nogle helt andre smagsstoffer. Grunden til, at jeg egentlig startede med at ville lave det her kursus, det var, at jeg synes, at den der food contest, eller international food contest, den er simpelthen så genial, fordi man kan gå rundt i ro og fred, uden at der er nogen, der partout vil sælge en noget, eller forklare en noget. Og så kan man smage på 1500 forskellige mejeriprodukter. Hvis man kigger på de her blåskimmeloste, så har de nogle nuancer smagsmæssigt, som er både lidt frugt. De kan også have lidt ammoniak, der stikker lidt eller river lidt i næsen. Du har skrevet jord. Ja, de kan også smage lidt af jord. Det er en af de første fødevarer, jeg begyndte at arbejde med, da jeg startede mit firma. Det var æbler. Vi skulle simpelthen smagsbeskrive 124 forskellige gamle danske æblesorter. Og så fandt jeg ud af, at i sådan en ganske almindelig æble, uanset om det er konventionelt eller økologisk dyrket, så indeholder det omkring 400 forskellige smags- og duftstoffer. Små bitte mængder, og afhængig af selvfølgelig af, hvilken sort det er, ja, og hvordan, ja, det er opbevaret, og hvornår det er høstet og sådan noget. Men alt det her tilsammen, det giver den der fine æblesmag, som vi og det er den, du sådan set skal prøve at skille ud nu for dansk supermarked, som man, ja, måske bedre kan. Ja, så er det at få sagt, at i den her æblesort, ja, der smager den lidt mere af det her, og i en anden, ja, æblesort, der smager den lidt mere af det og det og det. Hvad gør man med de her små flasker, du har her? Altså det, jeg bruger det til, det er både at træne mig selv, men også at formidle til andre. Når jeg siger noget smager af æble, så hvad er det så for en type æble? Så har jeg nogle flasker med forskellige æbler. Eller hvis jeg siger noget smager af jordbær, er det så et modent jordbær, eller er det et syrligt, umodent jordbær? Ja. Er det et marmeladeagtigt kogt jordbær, eller er det blomsternuancerne fra et skovjordbær, for eksempel? Så har jeg nogle flasker, hvor man sådan ligesom har skilt et jordbær ad i de forskellige dele, så man kan få sat, ja, lidt, spurgt sig lidt mere ind på, hvad det er for en slags jordbær. Men jeg vil gerne lige slutte med, jeg går ud fra, at det er jo ikke kun smag, det er vel også kombinationen smag og duft? Jo, det er det, helt sikkert. Det er sådan, at når vi smager på tungen, der kan vi faktisk kun smage de fem grundsmage. Surt, sødt, salt, bittert og umami. Og nu taler man om en sjette grundsmag. Men det er i hvert fald ikke ret mange forskellige ting, vi kan smage på tungen. Nej. Langt det meste, faktisk 80% af vores smagsoplevelse, den foregår op i næsehulen. Okay. Og den foregår på den måde, både når vi dufter til en blomst, eller en parfume, eller en, ja, vin udefra og ind, men også når vi har maden, eller vinen, eller hvad det nu er, inde i munden.
og dufter indefra og ud, så fordamper der nogle smag eller nogle duftstoffer op i næsen, og der har vi 80% af smagsoplevelsen. Så når jeg spørger dig, hvad smager det af, så mener jeg ikke, hvad smager det af på din tunge, så mener jeg jo faktisk, hvad smager det af på din tunge og dufter af op i din næse samtidig. Kan man lære noget på din hjemmeside omkring det her? Det kan man. Jeg har lagt sådan en sensorik-ordbog ind på hjemmesiden, som man kan gå ind og kigge på. Og der har jeg forsøgt at lave beskrivelser af, sådan en helt objektiv beskrivelse af, hvordan smager en aprikos, som hvis man aldrig havde smagt en aprikos før, hvordan smager den så? Eller hvordan smager en ananas? Eller hvordan smager en agurk? Og så står der også samtidig for de her sådan lidt kemi-nørdede ligesom mig, hvorfor smager de, som de gør? Hvad er det for nogle smagstoffer, ja, der giver lige præcis den der karakteristiske agurkesmag? Så der kan man gå ind og læse noget mere om smag og duft. I har sikkert hørt om grundsmagene. Altså, vi kan smage på vores tunge sødt, salt, surt, bittert og meget.